Hej, mit navn er Kim René Wittrup. Og mit navn er Brian Hulvig. Velkommen til vores anden episode i vores podcastserie omkring ESG, data og konkurrencekraft. I dag stiller vi spørgsmålet, hvordan sikrer man den gode ESG-implementering? Og som vi talte om i sidste episode, så er første skridt at afklare, om ESG skal være et strategisk redskab. I dag ser vi så på, hvordan man gør det helt konkret gennem sin implementering. Nemlig fordi vi taler med mange virksomheder, Brian, der gerne vil i gang, men de ender med at fejle i implementeringen af ESG. Meget ofte fordi de hopper direkte ind i en systemimplementering, uden at have styr på formål, data og forankring. Jamen lad os dykke ned i dagens emne, og så netop komme ind på, hvordan ESG-implementeringen kan gøres konkret og forankret i organisationen. Og vi arbejder med en del engelske eller internationale kunder, og vi bruger nogle engelske termer, men vi skal så vidt muligt forsøge at undgå det, og i hvert fald forklare alt på dansk. Nemlig, det vi desværre alt for ofte ser, det er, at virksomheder fokuserer for meget på teknologi, uden at have styr på, hvad der egentlig skal måles, og hvem der har ansvaret for det her. Det er i hvert fald det, vi også hører fra vores implementeringspartnere. Det er jo ikke bare en teknisk problemstilling, at det her. Det er en fundamental organisatorisk problemstilling, at vi står overfor. Jamen præcis. Og mange fejler eller har i hvert fald en svær start, fordi de ikke får defineret de her centrale ESG-mål og forstå de datakilder, der skal til for at løfte ind i dem. Og inden de går i kan man sige, initierer selve systemimplementeringen. Og det er sådan lidt billedligt talt, så er det lidt som at bygge et hus uden at bygge fundamentet først. Nemlig. Ja, Britt, lad os prøve at svare på spørgsmålet. Hvorfor fejler mange ESG-implementeringer i praksis? Jamen, så det er, fordi man ikke starter med det her formål. Hvad er ambitionsniveauet? Hvad er fokus? Hvad er vores prioriteter? Mange ved faktisk ikke helt, hvad deres ESG-fokusområder eller emner er, og hvad der er vigtigst for deres forretning, og hvordan de så skal måles. Konsekvensen af det er, at man kan sagtens få en masse data, men det bliver bare ikke noget, der bliver koblet til beslutninger eller en strategisk initiativkatalog, og dermed bliver det aldrig noget, der bliver brugt særlig aktivt. Men Kim, hvad er risikoen? Hvad sker der, hvis man starter med teknologien eller starter for teknisk? Man kan sige, det er jo sådan set fint at lave et tidligt teknologivalg. Det her valg, det kan jo hænge sammen med det, vi snakkede om i sidste episode. Altså, hvad er ambitionsniveauet, og dermed, hvad er det for nogle kapabiliteter, vi har brug for i den her platform, så man kan få noget strategisk værdi ud af ESG. Det kommer vi ind på i næste episode, hvor vi lige dobbeltklikker på den og kommer lidt mere i dybden. Men det, der er problemet med at være for systemorienteret eller for teknisk, det er, at det ikke er det i sig selv, der løser dataudfordringen, der er i ESG. Man er først og fremmest nødt til at vide, punkt 1, hvad er det, der skal måles? Punkt 2, hvorfor måler vi det? Altså, hvad er rationalet? Og punkt 3, hvad er det for nogle beslutninger, vi vil træffe ud fra det her? Ellers så kommer man meget hurtigt til at bygge et system, som bare indeholder en masse information, som i bund og grund er irrelevant. Og det er ikke rigtig noget, der kommer til at føre til værdi på nogen måde. Man kan godt argumentere for, at de 2 første spørgsmål, jamen de er allerede besvaret, fordi det ligger lidt i EU's rapporteringsstandarder med, hvad er det, vi skal måle og hvorfor. Men hvis den enkelte medarbejder ude i organisationen ikke har forstået, hvorfor vi gør det her, så skal man nok ikke forvente, at man når ret meget mere end compliance, som vi snakker om i sidste episode. Men et andet super vigtigt aspekt, det er jo, hvor data kommer fra. Det skal man have styr på. Og data kommer jo fra processer, og det kommer vi tilbage til. Hvis man ikke er velovervejet i de her dataindsamlingsprocesser, jamen så ender man nemt med Excel eller SharePoint-agtige løsninger, hvor man bare tamper en masse data ind, uden at man rigtig får logget, hvem der gør hvad og hvornår. Og så får du faktisk et problem med audit trail eller sporbarheden. Og med det, så kan det være, at du lige vil prøve at komme lidt ind på, hvad det så er for nogle konsekvenser, at det har, hvis man ikke har mål og data og ansvar defineret på sådan et ret tidligt stadie. Jeg synes, du har været godt inde på det, men man kan sådan populært tale om, at det her, det er jo det her med at være godt begyndt og halvt fuldendt, fordi hvis du ikke har den her nødvendige forberedelse, netop med at opsætte dine mål og forstå de data, der skal til for at styre, om du er på vej i mål, så at sige, jamen så er der den, som du også var inde på, risiko, at man ender i nogle meget fragmenterede systemer, man får sat data op, så de ikke harmoniserer. Og tilbage til det, vi talte om i første episode, det her med, at hvis man gerne vil derud, hvor man gerne vil styre, og man længere henne også gerne vil prøve at lave nogle simuleringer og nogle trade-off-diskussioner internt i organisationen i en blanding af ESG-data og finansielle data, det er i hvert fald helt taget af pladen. Så en ting er sporbarhed, ja, men også den der fremadrettet, hvor man gerne rent faktisk vil begynde at navigere sine indsatser og begynde at være lidt mere strategisk granulær i forhold til sine strategiske beslutninger omkring simuleringer og integreret planlægning. Det forsvinder. Men vi snakker data hele tiden. Man skal have styr på data. Hvordan skal man
Hvad skal man som virksomhed egentlig gøre for at få styr på data? Jamen, det er rigtigt. Der er jo mange former for data. Ansvar og ejerskab skal man have data på, hvordan målingerne er defineret. De skal også dokumenteres, og vi kunne sådan set fortsætte den vej. Det er i bund og grund data omkring data, som også bliver kaldt for metadata. Det jeg oplever, det er, at de meget ambitiøse virksomheder, jamen de investerer i data intelligence platforms ved siden af selve ESG-platformen. Og det gør de, fordi jamen, så bruger medarbejderne den her platform til at få besvaret en lang række spørgsmål. Altså, hvem ejer den her måling? Hvad er det for nogle systemer, som leverer data til den her måling? Hvem ejer det centrale masterdatafelt, at vi bruger her? Og så videre. Så helt kort sagt, så er der nogle rigtig spændende teknologier, og som kan skabe en masse effektivitet, men de kan først blive effektive, når vi har gennemført det, som vi skal til at snakke om nu, Brian, og det er selve rugbrødsarbejdet. Så Brian, hvis vi ser bort fra teknologien et øjeblik, hvad er det så, der skal til for at sikre en god ESG-implementering? Jamen, vi har været lidt inde på det også i tidligere episode. Det starter med at forstå en vigtig ting. Det er, at bæredygtighed af ESG, det er ikke en særskilt disciplin. Det her det er en integreret del af forretningens drift, dens udvikling, dens risikostyring, dens værdiskabelsesdiskussioner. Det er virkelighedens ledelse, som vi kender det, bare med en udvidet målepind. Ja. Så man går egentlig sådan fristes til at sige, at behandle ESG, ligesom du behandler alle mulige andre discipliner i virksomheden, økonomi, kapacitet, kvalitetsstyring, det er jo noget, der skal ejes, måles og vejes og forbedres. Så hvis vi tager det næste skridt nu, Brian, og kigger på, hvordan ser det så ud i praksis, når man begynder at arbejde med ESG-data? Hvad er det, der skal være på plads, før man starter selve systemimplementeringen? Jamen lad os komme ned i det mere konkrete. Altså det har været konkret nok, men lad os komme helt konkret til at sige, det første handler om den her retning. Den her retningsforståelse for forretningen. Hvad er det, vi gerne vil opnå? Hvad er det for nogle forretningsmål, vi har? Og hvordan ESG-parametre kan være en meddrivende faktor for at opnå de her mål, vi har sat os. Det er her, at ESG og bæredygtighed bliver relevant, ikke bare som en compliance-øvelse, noget vi skal dokumentere, men faktisk bliver, som vi snakker om før, en integreret del af forretningens og virksomhedens forretningsstrategiske udvikling. Man får integreret ESG-perspektivet i sin værdiskabelsesdiskussion og sin risikostyring. Og det er faktisk et langt stykke af vejen også det, som den dobbelte væsentlighedsanalyse, som du også var inde for tidligere, rent faktisk favner. Det er det her, hvor man begynder, også i et risikoperspektiv, snakke om, hvad er det for nogle, på forskellige ESG-emner, hvad er det for nogle, der driver risici og muligheder for forretningens finansielle performance, men også den forretning, vi er, det vi laver, det vi gør, i den værdikæde, vi gør det i. Hvad er det for et impact, vi har? Hvordan påvirker vi det eksterne, både miljø og også det sociale miljø? Så den her dobbelte væsentlighedsanalyse, som det populært, som det hedder, er jo med til at få et klart billede af, hvad er det for en formål, hvad er det for nogle væsentligste ESG-emner, som vi rent faktisk som forretning skal fokusere på, eller fordel kan fokusere på, i samspil med de forretningsstrategiske mål, vi har sat os op. Så ja, nøgleord her, fokus, kan man jo næsten sige. Jo, men også fokus meget detaljeret, ikke? Fordi afledt af den her ESG-emne, kan man sige, filtrering, så er det også der, det bliver tydeligt, jamen, hvad er det så for nogle, i hvert fald på ESG-parametrene, hvad er det for nogle helt specifikke ESG-mål, og endnu mere specifikt, hvad er det for nogle kvantitative metrikker, som vi så skal måle og veje på, både i rapportering, men også under de strategiske initiativer, vi sætter i søen. Lige præcis. Og det er jo det, vi kalder for Data Collection Matrix, Brian. Kan du sige lidt mere om det? Ja, Data Collection Matrix, og der var den engelske term. Det er jo et struktureret overblik over, hvad er det for nogle ESG-mål, vi har, hvilke ESG-datapunkter skal så understøtte det her. Der er helt ned til de kvantitative metrikker, som det kan jo være lige for CO2-udledning i scope 3, altså bare for at være meget specifik. Hvad skal det bruges til? Er det til rapportering? Er det til styring af initiativer? Hvilke datakilder ligger til grund for det i dag? Men måske også lige så vigtigt, hvilke datakilder har vi brug for i fremtiden, eller processer, som skal understøtte det her datafangst? Nemlig. Så lad os sige, at vi har nu styr på vores ESG Data Collection Matrix, så vi ved, hvad vi gerne vil måle, og hvorfor, og hvilke målepunkter, kvantitative metrikker, alt det her, du lige har forklaret, Brian. Hvad er så næste skridt? Næste skridt under den her ESG Matrix Specification, det er at gøre de her ESG-datapunkter, de kvantitative datapunkter, vi har talt om her, gøre dem operationelle. Og det gør vi helt lavpraktisk ved at bygge det, vi kalder indicator cards. Og det er kernen i den her ESG Matrix Specification. Nemlig. Og brugen af de her indicator cards, det er jo noget, der kommer fra en
central metode, som de fleste kender, altså inden for performance management, hvor man ligesom får defineret, forklaret, integreret målingerne ind i konteksten af virksomhedens forretningsmodel og værdikæde. Men hvordan er det, at det hjælper i praksis, det her, Brian? Hvorfor laver man sådan et kort? Men det er jo i virkeligheden enormt gennemsigtighedsskabende, fordi du får en klar definition af den enkelte, kan man sige, kvantitative metrik. Du får en indikator, der fortæller, hvad måler den? Hvordan beregnes den her mål? Altså, hvordan beregner den? Hvad er det for nogle målværdier? Hvad er det for nogle data med hvilke dimensioner, der skal til for overhovedet at kunne lave de her beregninger? Og igen, hvilke datakilder, systemer og processer skal data hives fra for at kunne gøre de her ting? Så jeg tror, at det her med at have man kan jo kalde det et røntgenbillede, også i forhold til den dialog, der ligger, når man udvikler det her, så er det jo der forankringen sker i forhold til organisationen. Det her, man samles mellem IT, det kan være finans, det kan være projektafdeling og ESG-afdeling. Det der, man begynder at forstå, hvordan hænger det her egentlig sammen? Hvad er det, vi vil? Hvad skal til for, at vi kan måle, og at vi er på den rette vej med de her metrikker? Og hvordan er den metrik, på den her indicator-card, hvordan hænger det overhovedet sammen? Så det fjerner en masse støj, det skaber en masse gennemsigtighed, også på et senere tidspunkt, når ledelsen gerne vil forstå det, eller også når man kommer videre ud og skal rapportere på de her ting, at en revision faktisk kærer sig rigtig meget om, en ting er sporbarhed, men hvordan hænger det her overhovedet sammen? Nu regner I det her, men hvorfor og hvordan, og hvor kommer data fra? Præcis, og det er jo ret detaljeret det her. Vi har jo egentlig et eksempel, Brian, fra en kunde, vi arbejdede sammen med omkring deres Scope 3-emissioner på projekter, som egentlig var størstedelen af deres CO2-aftryk. Det lyder simpelt, ikke? Men det krævede, at vi var inde og afklare, hvad er det for en type direkte omkostninger, der skal med, hvordan kobler vi til leverandørdata, for eksempel indkøbsordre eller andre kategoriseringer, og også, at vi fik defineret måleværdier, datadimensioner, opdateringsfrekvenser, og det hele det fik vi så lagt ind i de her indicator cards, så både alle, der var involveret, forretning, IT, bæredygtighedsteamet, havde overblikket over de her ting i et fælles grundlag. Ja. Og når vi er her, hvor vi har fået lavet de her indicator cards, hvordan passer det så ind i den videre rejse omkring ESG-implementeringen? Ja, man kan jo sige, at det er en del af grundlaget, ikke sandt? Fordi uden det, så kan du ikke rigtig komme videre til performance management og strategisk beslutningsstøtte. De her indicator cards, de sikrer ligesom, at målingerne de skaber værdi, og er bindeledet mellem det, du var inde på i starten af Brian, altså formål, data og så de systemer, det skal samles op fra. Kim, vi har talt her meget om vigtigheden af at bygge de her indicator cards. Men hvad sker der så, når alle de er på plads? Hvad er det næste skridt? Jamen, næste skridt, det er, at man har ligesom brug for at samle det her i et overblik. Det, vi kalder for data breakdown. Og det her, man går helt konkret ind og kigger på, hvad er det for nogle nøgletal og dimensioner, og hvilke systemer skal det komme fra, og hvad er det for nogle workflows, at vi skal have på plads, for at vi kan tilvejebringe det her data her. Så det er på grund af det, at man skal have et stort overblik over. Og så også helt praktisk, det er jo ikke bare en checkliste af, hvad vi har. Det er jo lige så meget en kravspecifikation af, hvad vi gerne vil have. Fuldstændig rigtigt. Det er en oversættelse, kan du sige, fra den konkrete måling til databehov, og det er afgørende, fordi ellers så ved de, der er involveret i den her udvikling, ikke, altså hvad er det præcis, at der kræves fra et datasystemperspektiv. Vi er jo helt nede og snakker om sådan felter i kildesystemernes databaser, der skal samles op, og når man har det overblik, jamen, så kan man ret hurtigt se, kan ERP-systemet for eksempel opsamle og generere data med de her dimensioner, vi har brug for. Og hvis ikke, jamen, så ved du, hvad det er, du har brug for at konfigurere i systemet, så du kan det. Ja, så det her med, at det er ikke bare en dokumentationsøvelse. Det er også en øvelse i at være forberedt på de gaps, der nu må være. Så det der med, at der kommer ikke nogen overraskelser senere hen. Det er det her, man har det her klare billede af, hvad kan vi, hvad mangler vi, og hvor skal vi lede efter, kan man sige, de steder, hvor vi skal have de forbedringer eller rekonfigureringer af kildesystemer, der skal til for at kunne levere de rigtige data. I høj grad, fordi i den ESG-implementering, jeg deltager i lige pt., der blev der for nylig stillet spørgsmål omkring definitionen af nøgletallet FTE, som kommer fra HR-systemet. Og der kunne man jo tænke, er det ikke ret simpelt, men der er ikke ret meget, der er simpelt, når vi snakker data og målinger. BI-teamet, de kunne se, hvad det var for nogle felter, der skulle samles op, og det kunne de se i det her data breakdown. Og spørgsmål omkring definitionen på det her nøgletal, jamen det kan du se i dit indicator card. Og på den måde, jamen så kunne man egentlig få skabt den forståelse, og målingen kunne valideres på den måde. Og et andet vigtigt aspekt i den her henseende, Kim, nu har det nok været nørdet nok, men nu kan det måske blive endnu mere nørdet.
Men det her med, at ESG-data skal bruges til at kunne styre forretninger, altså styre de initiativer, man sætter i søen, så er det jo ikke nok, at de her data bare findes, eller tal findes. Så er det også vigtigt, at data gør det en i stand til at analysere performance og forklare afvigelser. Hvad tænker du der? Jamen altså, der sker jo nogle gange det, at man starter sådan lidt hurtigt og simpelt, og så har du tallet. Og så når der bliver stillet spørgsmålet, hvorfor er vi på det her niveau, så kan du ikke sige ret meget mere end det at tallet siger. Ikke? Altså det er det her tal. Du har ikke noget kontekst rundt omkring det her tal, og du forstår ikke rigtig, hvorfor du performer, som du gør. Så derfor så skal du have øget din løsningseffektivitet, det vi kalder for solution effectiveness. Og det vi mener med det er, at du skal ikke bare samle det datapunkt ind, at du skal også have noget omkringliggende data, og det kræver, at man kigger lidt mere indgående på virksomhedens processer, og læner sig måske lidt op af allerede etablerede processer, for at få den her kontekst med, så du kan træffe en bedre beslutning. Mm-hmm. Så hvis man prøver at oversætte det til min verden omkring ESG, så det med, at man sidder med en værdi på 10 tons CO2, men man ved ikke, hvad der skabte tallet forstået som. Altså, er det specielle projekter, er det særlige lande eller leverandører, der gør, at det kommer der, hvor det er. Man har heller ikke nogen idé om, hvad der er sket af forandringer i den periode, som tallet er skabt i. Så man har faktisk ikke mulighed for, hvis ikke at forklare afvigelser, i hvert fald gå på jagt efter en forståelse af, hvad der har drevet nogle afvigelser. Og det er jo virkelig det, der er kernen i at have styring eller performance management. Ja, nemlig. Altså så du ved, hvad er det for et land, hvad er geografien på det her, hvorfor en type projekter har genereret det her tal her. Så man kan sige, hvis man nu designer sine målinger smart og definerer dem ud fra allerede eksisterende processer, jamen så kan man jo læne sig op af for eksempel indkøbsordre, hvor du har materialenummer og alle mulige andre klassifikationer, som du kan bruge til at få noget mere kontekst. Og på den måde, så kan du bedre forklare dine afvigelser. Det kan godt være, at det ikke er sådan de direkte årsager bag dine afvigelser, du har i din performance, men i det mindste, så har du en ledetråd, og du ved, hvad du skal dykke længere ned i. Ja, så det vi har talt om i dag er virkelig en ret struktureret og trinvis vej til på datasiden at understøtte den her ESG-implementering i praksis. Ja, nemlig, fordi når vi så får koblet ESG-data til formål og får en forståelse for alt det, vi har snakket om her, jamen så har vi fundamentet. Og derfra, så giver det mening at snakke om teknologi. Ja. Eller bedre til i hvert fald, så man forstår det. Men Kim, lad os lige prøve at samle op på de 3 vigtigste pointer, det, som vi har talt om i dagens episode. Så først og fremmest, at den gode ESG-implementering starter med klarhed over de formål. Hvad er de væsentligste ESG-emner ind under virksomhedens forretningsstrategi, som man skal fokusere på? Og også deri finde de vigtigste kvantitative metrikker, som man skal styre ud fra, og det i forhold til forretningsmodel og værdikæde. Og det sætter ikke virkelig i gang til det næste, som er hele det her dataarbejde, som er en enormt struktureret tilgang til at forstå og designe sit datagrundlag. Bare det at have den indfaldsvinkel, og bruge det som afsæt for at stille de rigtige krav til sine processer og til sine kildesystemer i forhold til data. Og så tror jeg, det sidste, vi har været inde på, ind over alt det her gennemsigtighed, det her med, at det her giver også afsættet for en fælles forståelse i organisationen mellem den bæredygtighedsansvarlige, forretningen, ledelsen, IT, om, hvad er det i virkeligheden, det her det handler om. Og det er grundstenen til at sikre en fremadrettet god forankring af indsatsen. Nemlig. Og hvis jeg skulle sætte den praktiske kasket på her, og så sige, hvad er det så, jeg vil starte med at gøre i morgen, hvis jeg skulle kaste mig ud i det her, jamen så først og fremmest få styr på, hvad det, der skal måles, og hvorfor den her væsentlighed, som du er inde på, Brian, så vi får skabt noget fokus. Få kortlagt dataindsamlingsprocesser, som er virkelig et nøgleord her, og begynde at skabe noget ejerskab. Og så tredje og sidste ting, altså gøre det operationelt, før at man kaster sig ud i en systemimplementering. Fordi der kommer mange spørgsmål, det ved vi, og med den her dokumentation, så kan man besvare langt de fleste af dem. Det var det for i dag. Vi kom rundt om det. Det gjorde vi. Se med næste gang, når vi går skridtet videre og stiller spørgsmålet, hvordan vælger man ESG-teknologi, der ikke bare sikrer rapportering, men også styrker beslutningskraft og konkurrenceevne. Tak fordi du lyttede eller så med. Vi håber, du vil lytte til med næste gang. Ha' det så godt indtil da.